hele bolden, fordi hver gang skal dykke til midten, så skal der fart i bolden. Og så står i baggrunden og siger, Anders, hver gang du spiller mødefører bolden til midten ved bagfra, så står jeg på den, der skal fart i den, hver gang du spiller midten. Men så vil jeg ikke løbe til bolden. Jeg trykker lidt i bolden. Ikke? Yeah.
et sindssygt valg på den der bane. Hvis man ligger op i sin egen side, så er det vigtigt, at man får noget højde på. I det hele taget, når man laver det, hvis man spiller ned fra, er det vigtigt, at man får noget højde på det der løft. I laver helt sådan det der flade løft der. Excuse guys, more play. More play, guys. I'll say that anyway as well. Det der sker, når jeg gør det.